Virtual reality handler om lukkede briller. Og som ordet virtual reality siger, så taler vi om virtuelle virkeligheder. Virtuel virkelighed er super interessant til at skabe universer, hvor vi kan træne medarbejdere i en virtuel produktionslinje, før de bliver sluppet fri på den fysiske produktionslinje. Brillerne, jeg står med her, er Oculus Quest. De koster ca. 3.000 kroner. Det særlige ved dem her er, at de er standalone briller. Det fine ved det er, at vi kan bygge software, lægge det på brillerne, proppe dem i en papkasse og sende det ud til brugerne, der kan træne der, hvor de er. Jeg vil vise jer et eksempel. Eksemplet handler om, hvordan man kan træne søfolk i at lave sikre fortøjninger, når de går i havn med store skibe. Mit råd er, hvis man gerne vil i gang med virtual reality nu, køb 2-3 af de her briller. Prøv de standardapplikationer, der er til rådighed. For eksempel muligheden for at mødes i VR på tværs af jordkloden.